siger rigtig, rigtig mange tak, fordi I lige rejser jer for os. Jeg vil lige sige, at vi repræsenterer nordiske lirekassevenner, en forening af omkring 90 lirekasser rundt i Sverige, Norge, Danmark, Finland og Tyskland. I aften er vi kun et par ægtepar, eller fire ægtepar, der repræsenterer det, og vi har Sven-Erik og Kirsten fra Randers. Vi har Ove og Hanne fra Ballerup. Jeg selv kommer fra Munkebo. Og så har vi Nils, som kommer helt fra Sandefjord i Norge. Så det er en lang vej, han har taget på. Ligeså mange lirekasser, eller som medlemmer, vi har lige så mange lirekasser er der, og de lyder forskelligt alle sammen. Derfor har vi valgt at spille solo lige en tur igennem, men vi kan også spille sammen. Så vi vil bare begynde med... Jeg begynder faktisk på mig selv med et nummer, det her Aloha Ahe. Som I alle sammen kender, den her på dansk, Kuk Kuk Valsen. Thank you.
Nu skal vi en tur til Sjælland. Der kommer Hanne og Ove fra. Hanne, hun spiller koncertina, og Ove, han spiller på sin lirakasse. Og de vil spille et nummer, som I også alle sammen kender. Det her Kufsteiner-lied. Og I skal bare synge med eller danse, hvis I har lyst. Sandefjord i Norge. Og han har ikke engang tænkt sig at spille et norsk nummer. Jeg tror, det er et tysk nummer, det her Schiffjugendstanz. Så værsgo, Niels. Sætte flere af lirakasserne sammen. Og vi vil spille et nummer, som I har sunget med på masser af gange. Den her Whiskey.
lidt ja, så I kender håndkvæd på det her. Så hvis I er rettet begge steder, den her nummer 16. Vi skal lige have stemt harmonikaen op, eller konstantinaen. Whiskey in the jar. Tak skal I have. Nu har I set et stykke tid og kigget op på os, og I kan godt se, at vi er ikke helt unge længere. Vi er kommet op i en alder, hvor der er ting, der ikke virker sådan, som det altid har gjort. Og alle os mandlige lirekassespillere, vi er sendt ud uden for hver eneste formiddag uden bukser på. Det er noget, vores koner har fundet på, for det gjorde vi for noget tid siden uden skjorte på, og der blev vi sgu helt stive i nakken. Vi skal have et nummer. Vi spiller alle sammen. Det er dig, der står der. Og den, så vidt jeg, hvem der har været i England, har sikkert hørt det. High Level Hornpipe. Og thank you.
tager lige et nummer mere. Hilly Billy. Og det er os alle, der spiller sammen igen. Vi stemmer lige op. Ja, vi skal jo også lige holde med vores team. Ej, der er lidt til endnu. Der kommer nu et nummer fra, som her er det her, Lugata. Og vi ser. Vi spiller alle sammen. Thank you.
Ja, den sluttede lidt brat. Men vi har 5 minutter tilbage, og vi vil gerne spille 2 numre mere. Så derfor kommer vi faktisk med et nummer, der blev kendt ude i Østen under krigen derude, den her River Kwai March. En smuk, smuk melodi. Vi spiller alle på dansk her, den tjener. Jeg vil have mere øl, og det er der sikkert at få det op i baren. Venner, en lille del af den. Vi gerne slutte af med det nummer, der kommer nu. Nu har vi haft gang i tjeneren, så vi vil også have lidt champagne at slutte af på. Og den finder ud frem. Og så kan jeg kun lige sige tak for det, I sagde og lytte. Tak for hvert et klap. Vi har observeret det heroppe. Og i morgen formiddag, hvem der ikke har fået nok, så gå en tur igennem Lange, eller kan det minde skader, der vil vi være repræsenteret fra klokken 10 til klokken 12:30. Og så spiller vi også en tur herude i morgen eftermiddag i Roklubben. Rigtig hjertelig og mange tak for i aften. Håber I synes om det. Thank you.
rigtig, rigtig mange tak. Dejligt, at I bakker dem op.